bedste start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og så blev klokken 3 minutter over 8. Her er det Danny Fobian, der byder godmorgen og velkommen til en ny dag her på Diablo. Og vel at mærke jo altså også en helt ny måned. Velkommen til maj, der jo altså har startet temmelig vådt. Kom mig, du syder mild. Ja, det siger man, men så mild bliver det nu altså ikke. Meteorologerne lover altså desværre, at der er regn og regn, og så lidt mere regn på vej også, sådan en mandag morgen, hvor det jo altså er en helt speciel dag. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Og sådan lød det altså for præcis 70 år siden i dag markeres jubilæet for Danmarks befrielse. Og så godmorgen og velkommen kan jeg sige til direktøren for et sted, der har 5 stjerner. Det er jo ret usædvanligt her på Sydfyn. Det er Bøsøre Feriepark. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og Helle Aalkær, skal du have lys i vinduet i aften? Selvfølgelig skal jeg det. Ja. Vi hørte jo her i nyhederne, at det er en tradition, som folk efterhånden lidt går væk fra. Jeg synes, det er rigtig synd, for det er en rigtig smuk tradition. Og så er det jo over 70 år siden. Nå, det er slet ikke derfor, du er i studiet. Godmorgen og velkommen til. Du er her, fordi vi rigtig snart får mulighed for at boldre os i en kæmpe indendørs tropisk lejeland. Udendørs. Udendørs, undskyld. Vi har allerede indendørs tropisk badeland. Så det er det nye skud på sammen, det er, at det kommer et udendørs også. Ja, og hvad inspirerede jer? Hvad fik jeg på det her spor? For det er jo noget af en opgave at gå i gang med, ikke? Nu er vi jo 5 stjerner, vi vil jo gerne ligesom holde os lidt i front. Og så i de senere år har vi lytter selvfølgelig altid meget til, hvad vores kunder gerne vil have. Og vi synes, vi har manglet et udendørs, fordi vi har haft 2 rigtig super dejlige somre. Og der er det selvfølgelig helt vildt dejligt med et indendørs tropisk badeland. Det er dejligt med en strand, så ligger lige for foden af dig. Men folk, de vil også gerne bare ligge og hygge sig og kigge på sine børn udenfor. Så nu bliver der et udendørs badeland. Det lyder rigtig dejligt, og jeg har sådan en lang liste med spørgsmål, for der er en række ting, vi skal igennem. Blandt andet, hvordan man får sit staff til at være 5-stjernet staff, men selvfølgelig også noget om det nye vandland. Og så ikke mindst jo altså om, hvordan det er at være i en branche, hvor man næsten altid ser folk fra deres bedste side, når de render rundt og er glade og er ferie. Det må være et dejligt job. Ja, det er det bestemt også. Godmorgen og velkommen til. Vi starter musik med Major Lazer nu. Her er DJ Snake og Mø på Lean On. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Og med på besøg her i studiet har jeg Helle Aalkær, og jeg skal lige sige, at vi havde lidt svært ved, hvordan du skulle præsenteres, fordi som mange ledere af mellemstore virksomheder, så er det lidt der, jamen hvad er man? Det kommer an på, hvem man taler til. Så vi har besluttet, at du er gået med på den. Du er direkterende praktisk kris. Det er rigtig godt betegnelse, ja. Englænderne kalder det jo manager, janitor, det her med, at du kan godt være, at du er leder, men altså nogle gange så griber du også lige støvsuren, hvis det er det, der er brug for. Helt sikkert. Sådan er det jo også på radiostationer, kan jeg afsløre. Godmorgen og velkommen til, og kan vi ikke lige starte med begyndelsen? For 25 år siden, der besluttede I, at det, der manglede på Sydfyn, det var et rigtig lækkert campingområde. Ja. Eller det startede faktisk sådan, at vi havde været ude at rejse, og så i længere tider, så tænkte vi, ej, hvad søren kan vi beskæftige os med, hvor vi kan rejse om vinteren og arbejde om sommeren. Og så kom vi på den her idé, hvad med en campingplads? Og så var det, vi gjorde. Så det var ikke, fordi I selv var campister eller udendørsmennesker på den sådan specielt? Det var bare, fordi vi rigtig gerne vil rejse om vinteren. Nå, ja. Det lyder da også rigtig smart. Ja. Sådan er virkeligheden jo bare ikke, når man kommer i gang. Jeg skulle til at sige, at når butikken så bliver større, så finder man ud af, at det er altså en all year round. Ja, det gik faktisk i starten, og da børnene var små, kunne vi tage afsted sådan i længere tid. Men efterhånden, som vi blev større, og så og især e-mails kom på banen, jamen, så er du jo lidt på hele tiden, og telefonen ringer, og når du så er blevet endnu større og har mange arrangementer, så er det jo som regel om vinteren, at man starter et arrangement op og får det planlagt og så videre, og så det er det, vinteren går med, og så vedligeholdelse selvfølgelig, der er masser af vedligeholdelse sådan et sted. Det er jo en 250 år gammel gård, og så der skal rigtig meget til hvert år. Men hvis vi lige spoler tiden tilbage, I har været ude at rejse og tænker, hvilket job vil vi have? Vi vil have et job, hvor vi kan være væk om vinteren til ud at rejse. Og hvorfor så lige præcis det der område? Altså der er mange andre oplagte steder. Jamen, jeg vidste, at min mor og far lå på camping. Så jeg ringede til min far og sagde, hvad ved du om campingpladsen er til salg? Så blev han helt stille, så siger han, hvorfor spørger du om det? Så siger jeg, jo, men det havde vi da sådan lige snakket lidt om. Og så siger han, det er altså helt vildt mærkeligt, fordi jeg har lige været op og spørge i dag,
Og det er den. Ej, så var det sådan et tegn måske, der kom? Ja, det må have været et tegn ovenfra, ja. Men hvor hurtigt går det så fra, at man tager sådan en campingplads over, til man så bliver sådan en rigtig campingpladsleder? Nu er jeg måske, altså, men jeg havde en ven, der arbejdede på sådan et sted for mange år siden, og det er jo sådan en fuldfigursrolle. Altså, ja. Man skal jo være sådan alt lige fra præst til psykolog til læge til... man når hele vejen rundt, det er rigtigt, ja. Hvor lang tid gik det før I følte jer hjemme i jobbet, og ikke bare var der sådan, og det var jer, der godt nok måske stod på papirerne, men ikke rigtigt. Altså, det må da have været i starten, sådan, I tænkte, hvad er det, der foregår her? Altså, selvfølgelig er det svært til at starte med. Man kom jo fra noget helt andet, nogle helt andre arbejdsopgaver. Men jeg synes egentlig, det gik ret hurtigt, fordi det var spændende, og man var på hele tiden, og man havde rigtig mange drømme om, at nu skulle man ændre den her plads og gøre den rigtig god, så alle synes det var dejligt at være der. Så jeg synes, man blev opslugt og var i det faktisk helt fra starten. Nu er det første gang, du er på programmet her, men hvad lytterne ved, er, at jeg hænger aldrig mine gæster til tørre. Jeg stiller aldrig nogle pinlige spørgsmål. Men jeg vil lige give dig et spørgsmål, du kan tænke over, inden vi vender tilbage. Det er, hvad det allerbedste ved dit job er. Og så imens får vi her Megan Trainor med Lips Are Moving. Klokken er blevet 7:15. Så start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og godmorgen og velkommen til en ny dag her på den 4. maj, hvor det jo altså 70 år siden Danmark blev befriet. Med i studiet har jeg, som vi besluttede, med direkterende praktisk kris ude på Bøsøer Camping. Og det er Helle Aalkær. Og vi snakker om, at du har et dejligt job, hvor du oplever en masse glade mennesker, for det er jo som regel folk, der har ferie. Hvad du sådan peger på én ting, hvad så er det allerbedste ved dit job? Altså, det er selvfølgelig altid dejligt, når folk kommer og siger, at de har haft verdens bedste ferie. Det varmer jo helt vildt. Men det, jeg synes, der har været sjovt sådan igennem årene, det er at se nogle mennesker, der kommer med deres små børn, og man ser, at de kommer igen og igen, og man ser børnene vokse op. Sådan ligesom at følge dem, så lige pludselig kommer de ikke i et stykke tid, så er det del med børnene, der kommer. Og jeg har jo været der mange år, så det har jeg jo prøvet nogle gange. Og det er dejligt at følge sådan en cyklus, hvordan man kan være væk fra camping, komme tilbage igen og komme i nye relationer. Og ja, det er dejligt at følge folk. Det kan jeg godt lide. Vi skal snakke om de nye initiativer og jo altså det nye vandland, der åbner. Men jo også lidt om, hvad baggrunden for sådan en succes er. Altså, hvordan man kan blive ved med år efter år at være femstjernet og tiltrække nye kunder. Og det lyder som om, at I har jeres kunder i mange år, hvis du siger, at I når at se børnene, det er de små, og så når jeg at se dem, når de kommer med deres egne børn. Så er det jo altså noget af en affære. Ja. Nu er det jo selvfølgelig, godt nok har været mange år, så mange er det heller ikke, men det er stadigvæk sjovt. Men der skal der noget til for at holde os på 5 stjerner. Man bliver jo kontrolleret 2 gange om året af campingrådet, som efterser, at man lever op til de her ting. Og hvis der er et eller andet, så påpeger de selvfølgelig også det. Ja, for jeg ved altså med 5-stjernede hoteller for eksempel, der er sådan noget med, at der skal være en tennisbane af en vis størrelse, så parkeringen må ikke være længere væk, og der er sådan nogle forskellige, altså, det er der så også, når man giver campingpladser stjerner. Ja, og de er faktisk ret strikse, synes jeg nok, og det er måske også derfor, der virkelig ikke er flere i Danmark, end de 7, der er. Det er sådan noget med dobbelt indkørsel fra hovedveje, og det er fortog op af hovedvejen på campingpladserne. Det er toiletvæg, som skal gå helt ned til jorden, så man ikke kan høre naboens bummelum. Ej, det er altså også, det er altså også virkelig mere luksus end det er præcis, det er sådan en lille, det er 10 centimeter, der virkelig gør en forskel. Ja, det er det faktisk, ja. Og dem, der aldrig har været på camping, de skulle faktisk prøve det, fordi jeg tror faktisk, at mange stadigvæk har det der gammeldags billede med, at man sidder der fra rad og række, og sådan er det jo ikke mere. Der er jo familierum, hvor man går ind på sit eget badeværelse, dem har vi også masser af. Og på den måde er der rigtig mange ting, man skal leve op til den vej, så det næsten minder om et hotel. Jeg tror, du har ret. Oven i mit hoved, der er der nemlig ikke ret langt fra lejerskole til camping, men Nej. Det lyder for dig, som om det er 2 helt forskellige ting. Det er jo så det gode ved, at vi har nogle gæster, som aldrig har camperet før, som prøver sig med sådan en campingvogn eller en hytte for lige at snuse til det. Fordi indgangsvinklen er som regel, at børnenes kammerater har været på camping og synes, det har været verdens bedste ferie. Og så skal de lige prøve det, og så bliver man altså hængende. Nu skal vi altså høre om det her vandland lige om lidt. Men lige først Carly Rae Jepsen og I Really Like You. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Carly Rae Jepsen med I Really Like You. En af de ting, jeg elsker ved, at det bliver forår og meget snart sommer, er jo det, at man kan vandplaske alt det, man overhovedet orker.
Men det kan altså ofte være en ret kold fornøjelse at plaske løs ude i det åbne hav. Med i studiet har jeg direktør ude på Besøger Camping, den femstjernede campingplads, Helle Olkær. Og I er jo altså meget, meget stolte, fordi I meget snart åbner et vandplaskeri af format. Ja, vi glæder os rigtig meget. Det bliver stort. Og 5 rutsjebaner og ret højt. Det er, altså, målgruppen er sådan til 12-årige børn, så det er ikke sådan de helt vilde rutsjebaner. Men der er til gengæld nogle stykker af dem, og så lander man i en 300 kvadratmeter stor pool med masser af vand i. Og så kan man ligge rundt omkring og nyde sine børn, eller tage sol, eller bare hygge sig. Og jeg har set nogle billeder af det. Og det ser jo helt fantastisk ud. Ja. Vi har jo hele campingpladsen er jo tematiseret med H.C. Andersens eventyr. Så det er sgu det her nye lille eventyr også jo. Så det bliver meget oplagt en lille havfrue. Og det, der faktisk var lidt svært, da vi skulle købe det, det var at finde nogen, der kunne tematisere det. Fordi en ting var at købe rutsjebanerne og selve systemet. Det var der jo en del, der havde til salg. Men at lave det lige sådan efter vores hoved, det var ikke nemt. Så det er simpelthen noget, der er custom made, altså lavet specielt. Det findes ingen andre steder i hele verden. Nej. Rutsjebanerne er nogen, som er lavet før, ja. Og i de samme størrelser osv., men farverne på dem, og så alle figurerne fra Den Lille Havfru, dem har vi fået lavet specielt. Men hvis ikke vi skulle have H.C. Andersen tema af Den Lille Havfru, ja. På Sydfyn, hvor så? Altså? Lige præcis. Men hvordan rent praktisk, hvor jeg tænker, altså, hvis nu vi fandt på nede ved Kvickleparkeringspladsen og lave vandland i morgen, det må da kræve en masse tilladelse og en masse bøvl. Ja. Det har som også været lidt hovedpine. Og som du selv siger, ja, jeg er godt nok direktør, men det render mig jo ikke rundt og føler sig som. Vi har jo masser af sådan praktiske ting, og vi drifter hver dag. Så at få nogle gange at få sat sig op på det her plan med tilladelser og sådan noget, det ved vi rent faktisk ikke så meget om. Så jeg troede jo, jeg var velforvaret, da jeg havde sendt ansøgningen til Svendborg Kommune og tænkte, nu er alt i orden, lige indtil den dag, den skulle behandles. Ja, for så kommer der også noget nationalt råd ind, ikke? Ja, Naturstyrelsen. Ja. Jeg tror, det er, som alle campingpladser frygter egentlig i Naturstyrelsen, så er det sådan hårene, nakhårene stritter på en. Og det var lige det, der skete. Svendborg Kommune sagde, ej, den kunne de altså ikke lige tage stilling til, det var Naturstyrelsen. Og der er det, man føler sig som totalt amatør og ikke direktør. Fordi at så skulle vi jo så sende det til Naturstyrelsen, og der kunne vi jo godt se, at sagsbehandling og alt det, vi jo slog det hele i stykker. Men I fik hjælp jo så af Svendborg Kommune, ikke sandt? Ja. Jeg vendte tilbage til Svendborg Kommune og spurgte, om de dog ikke kunne hjælpe os. Og så skal jeg love for, at de faktisk bar os igennem og hjalp os på allerbedste vis. De kørte faktisk anbefalede projektet til Naturstyrelsen og kørte den landzonetilladelse, der skulle til parallelt, så vi kunne nå at blive færdige til siden. Så det synes jeg virkelig var flot service. Og det, jeg synes, der var allerfedest, det er, at Svendborg Kommune har jo lige lavet en forholdsvis ny turismestrategi. Og en ting er flotte papirer og ord og så videre. En anden ting, synes jeg tit, det er, når man kommer ned i praktikken, er der så hold bagved. Og det må jeg sige, det er der. Det er dejligt at høre. Ja, jeg var også frygtelig glad. Og jeg står for sådan nogle billeder af, du ved, altså folk har sådan en job, du ved, der er nogen, der frygter parkeringsvagter, og nogen, der sådan frygter politimænd, og jeg tænker til, du ved, sådan nogle naturstyrelsesfolk, er der sådan, der kommer med badget frem, så jeg er fra Naturstyrelsen. Ja, og det er lige præcis sådan, det er, fordi at vi er så begrænset af, hvad vi kan lave på vores pladser på grund af de her skrappe strandbeskyttelsesregler, der virkelig hæmmer vores erhverv, fordi at vi alle sammen ved jo godt, at vi skal følge med tiden og udvikle sig. Og så har vi den her mastodont, der ligesom lukker alle projekter ned. Og folk kan måske godt sidde og tænke derude, jamen Naturstyrelse, det burde du da vide. Ja, måske, jeg tænkte bare, vi har en legeplads der i forvejen. Nu putter vi en ny legeplads på. Den er godt nok både meget flottere og meget større, men den overholdt, du ved, højdereglerne og alle de der ting. Så havde jeg bare ikke lige set den komme, for der er jo ikke noget natur der, hvor den skulle ligge. Det var jo grus og beton og sådan noget i forvejen. Og så går ud fra, at du heller ikke har sådan en sideuddannelse som byggejurist. Ja, lige for... Nej. Helt din fornøjelse her i studiet. Faktisk så meget en fornøjelse, så nu har jeg lavet Mia Langlund vente. Vi skal nemlig til nyhederne. Klokken er blevet 8:58. Diablo. Nu får den bedste start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og så er klokken blevet 8:22, en meget speciel mandag morgen. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark
har overgivet sig. Og det er altså 70 års jubilæet for Danmarks befrielse. Rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til en ny dag her på Diablo. Mit navn er Danny Fobian. Og med her i studiet har jeg Helle Olka, der jo altså er direktør ude i Besøger, den femstjernede camping. Og vi skal snakke videre om lidt om, hvordan man bevarer fem stjerner og hvad man gør med personalet. Altså, hvordan sørger man for, at det bliver en god oplevelse for gæsterne? Men først skal de høre, os der bor på Sydfyn og måske ikke lige har planlagt en hel campingferie. Det er ude ved Hesselager. Kan vi også bare komme forbi til en sjov dag? Det kan I tro, I kan. Vores største problem er faktisk at få fortalt, at vi er en åben campingplads. Vi har fede legepladser og indendørs tropisk badeland. Vi har et restaurant. Men det er utroligt få, som benytter det. Vi har her kørt en lang avis-kampagne for at ligesom at fortælle, hvorfor kommer I ikke at besøge os? Jeg kan jo bare forestille mig, hvis man har fødselsdag med børnene, man kan sidde der i restauranten, og børnene kan lege på legepladsen eller plaske i badeland. Forstår simpelthen ikke, hvorfor der ikke kommer flere. Og hvad koster det? Hvad er prisniveauet, altså, hvis man bare skal have en sjov søndag? Jamen, det koster 45 for voksne at komme i badelandet, og 30 kroner for børn, og så må man være der lige så lang tid, man har lyst. Og hvordan så med mad og drikke? Det kan jo nogle gange i sådan nogle badeanstalter være frygtelig dyrt. Det er det faktisk ikke. Man kan få sandwich, og man kan få alle de her lidt hurtige retter, pølsemix og så videre, kan man få ind i badelandet. Men man kan også, hvis det skal være sådan en eller anden lille fest, man skal fejre, så er det vores store buffet, koster 149 kroner. Og lige i øjeblikket har vi, hvor man har badeland inklusiv, så dem har vi så haft nogle gæster af. Men kom bare! Det lyder rigtig, rigtig godt, og det er godt at have dig på besøg her til morgen. Lige om lidt skal vi jo altså høre lidt mere om, hvad man gør for at få glade gæster. Jeg gætter på, at det starter med at have et glad personale. Og hvad er mere glad end Pharrell Williams og Happy nu klokken 20 minutter i 9 på Diablo mandag morgen? Hey! Klokken blev 12 minutter i 9 med Rasmus Seebach og Ødeø. Og Seebach kommer jo altså lørdag den 16. maj til Høje Bøge Åben med sammen med Big Fat Snake, Ankerstjerne, Casey med Band, Jeres Band og så selvfølgelig stort Diablo After Party Live. Og med her i studiet her til morgen har jeg Helle Olkær fra Besøger den femstjernede camping. Og nu skal vi jo tale lidt om, hvordan man så beholder de her fem stjerner. Hvor mange år egentlig har haft dem efterhånden? Uha, det kan jeg ikke engang huske. Men ikke det er en 10 år eller sådan noget? Ja. Jeg mener, jeg har læst 9 år eller sådan noget. Nå, men i et stykke tid i hvert fald. Og der er jo sådan en masse praktiske ting, du fortalte. Jamen, der er for eksempel sådan noget med, at altså, der er nogle ting, som der skal være dobbelt indkørsel, og der er toilet, væggen skal gå over. Porto og så videre, ja. Men så er der jo også det her med staffet, altså med de ansatte. Jeg tænker, det kan ikke være verdens nemmeste, fordi på et traditionelt femstjernet hotel, der har man jo ansatte, der er der hele året. Ja. Og der kan man jo så altså over lang tid, lige og præcis, kommer, er det hele tiden. Hvor I har jo mange sæsonarbejdere. Hvordan fungerer det i praksis? Altså, jeg vil nok sige, at det er måske en af vores udfordringer. Og det er jo netop fordi, at vi har dem kun ansat halvårs, hvoraf der kun er rigtig tryk på sådan i sommerferien og helligdag. Så det kan være svært at nå at komme omkring dem alle sammen og få dem coachet i den rigtige retning og få alle kørt ind. Men det er til gengæld en spændende opgave. Der er jo mange af dem, hvor det er deres allerførste job, så de har ikke alle sammen. Så der er også noget opdragelse, der er noget kom til tiden, husk at din uniform skal være pæn. Altså, der er også en helt husmoderlige pligter forbundet med det. Sådan en lille sjov oplevelse, det er jo, hvor de lige skal vaske gulvet inde i butikken. Og de er to, og så står de og diskuterer, hvem skal hente spanden, hvem skal hente kluden. Og det er jo nok det her med, at man er fælles om opgaverne i skolen, hvor jeg siger, se nu bare, kom i gang. Ja, det har vi altså ikke tid til den slags. Og så ved jeg, du siger, at noget af det vigtigste, det er virkelig ikke alle de der praktiske ting, for dem skal de nok lære deres kollegaer, men det er coaching, altså at give dem den rette idé om, hvad det er for en forretning, og hvordan man behandler kunder på en femstjernet campingplads. Ja, altså folk kommer jo med vidt forskellige indgangsvinkel. Nogle tror, at det er bare et arbejde, der skal overstås, fordi så har de lidt flere lommepenge, og så er det bare ikke det rigtige sted at komme. Fordi det gælder jo virkelig om, at kunderne kan se dig, og du smiler til dem, og man skaber en god stemning, så folk synes, det er rart at være hos os. Og der er der nogen, der er naturtalenter, og så er der nogen, der skal hjælpes i gang. Og alle har jo også deres, hvad skal man sige, tærskel med, om man er, hvor generet man er osv. Så der skal man sådan tro, eller man skal føle, at det er ligesom, at man er i et teaterstykke. Man er simpelthen på, og så skal man glemme alt om at være generet. Det er sjovt, jeg havde Tom Pelle fra Hotel Svendborg i studiet sidste uge. Han sagde nogenlunde det samme, nemlig det her med, at det er lidt det er showbiz.
Altså, man er nødt til at få det til at se fint ud. Du brugte nu her, da musikken kørte en anden samling. Du sagde, jamen, nogle gange er det måske ikke dem, der slider allerhårdest, så den fysisk løfter de tungeste byrder, men det er dem, der kan præstere. Du sammenlignede lidt med et fodboldhold, og du siger, det er lidt ligesom de der angriber, der måske går og dogner sådan en hel kamp, og så lige når det er, så er det der bare på det rigtige tidspunkt, lige der til at losse den ind, og det er altså det, der tæller. Det er lige nøjagtigt rigtigt, ja. Vi har nogen, som er nogle rigtige slidere, men det er ikke dem, der er så ude at vente. Og dem ser vores kunder ikke, og det er ikke dem, kunderne kommenterer. Vi har en nyansat, der er super sød og performer helt vildt. Hun er ikke kommet til tiden en eneste gang, og altid har glemt et eller andet. Men hvad gør man så arbejdsgiver? Ja, man er glad for sådan en. Og jeg kan høre, at der er rigtig mange ting at være glad for. Bliv lige i studiet, det er rigtig hyggeligt at have på dig på besøg, og så er du altså lovet at fortælle mig om en af dine bedste eller sjoveste eller mærkeligste oplevelser på besøg og camping. Hæng lige på. Den vil man jo meget gerne høre den historie lige om lidt. Diablo. Og så er klokken blevet 9:04. Vi er i gang med en ny dag, ja, faktisk en helt ny arbejdsuge og ny måned. Det er mandag den 4. maj, og jo altså 70-års jubilæet for Danmarks befrielse. Og med her i studiet har jeg Helle Olkær fra den femstjernede campingplads Bøsøre Camping. Og jamen, så lovede du mig altså at fortælle en af de sjoveste historier fra din tid på campingpladsen. Jeg skal lige sige først, at nogle mennesker klager jo her om mandagen over, at det nu er det mandag igen, og man skal i gang med jobbet. Og jeg hørte også lige en klage fra dig, men det var en lidt anderledes klage. Du siger, at nogle gange så kan det være et problem, at du går rundt og griner, når det er sådan solen skinner, og griner er fornøjet. Og lige så kommer du i tanke om, gud, jeg er jo på arbejde. Ja. Nej, men det er den der følelse, at man er jo glad for morgenen. Man har glade gæster, der kommer ind hele tiden, når man snakker om ferie. Og så smiler man og går rundt og glad, og så lige pludselig så tænker jeg, nå nej Helle, du er da ikke selv på ferie. Nå, men det går nok alligevel. Det lyder altså. Jeg kan fortælle, snart er altså også at være i det her program nu om morgenen. Nu har jeg tænker, gud, betaler de mig for det her? Jeg har det rigtig hyggeligt med alle de gæster, vi har her. Det er en fornøjelse, og der er jo rigtig mange sjove oplevelser ved dit job, hvis du skal sådan pille en af dem ud her til sidst. Jamen, der kom en dame ind i receptionen, og så kigger hun sådan lidt rundt. Vores reception er sådan i en herregårdsbygning, så det ser jo rigtig fint ud, og hun kigger så lidt omkring, og så siger hun, hvad er det her? Så siger jeg, det er jo så en campingplads. Nå, siger hun, camping, siger hun, ja. Hvordan kommer man her så? Så siger jeg, man kan leje en hytte eller en campingvogn, eller man kan have sit eget med. Nå, siger hun så, så vil hun da egentlig gerne leje en hytte eller en campingvogn. Så siger jeg så, det kan du desværre ikke, fordi det er højsæson, det hele er lejet ude. Nå, siger hun, skal jeg så have min egen campingvogn med? Jamen, det skulle hun da. Ja, fordi de havde købt sin bundegårdsferie, da de kom, og da hun kom med sine børn, der var der bare ikke nogen dyr. Så det var jo bare ikke lige det, hun havde forestillet sig. Så sagde han, det var jeg da ked af. Og så kom hun næste dag, da hun ville ud og købe campingvogn, og så blev hun campist. Ja. Sådan kan det gå, hvis man ikke bestiller i tid, så må man lige købe en campingvogn på vejen. Ja. Jeg lige opdagede jo også på jeres hjemmeside, I har fodboldgolf, som jo er min yndlingssportsgren. For ikke en vide, at helt kort, det er golfreglerne, men så bare med større huller end fodbold. Sådan helt kort forklaret. Og må os, der ikke har en hel uge eller lignende til at tage på ferie, må vi komme forbi bare en enkelt dag? Ja, man er rigtig velkommen. Vi har jo faktisk både minigolf og badeland, restauranten og fodboldgolf og også. Vi var så heldige, at vi fik LAG-midler til at lave den. Og en af de ting, vi lagde os i selen for, det var netop, at den var jo selvfølgelig åben for alle. Så kom endelig og spil. Og mange tak, fordi du kom her. Tak for besøget. Helle Olkær, direktør hos Bøsøre, den femstjernede camping på Sydfyn. Det